at han meg skulle hente, så vi to fikk begynt på våres lange liv i lag. Men han gikk frivillig i bølgegrav. Og man bare ville ha budt meg farvel, så ville jeg ikke stå her så ensomt nå i kveld. Så ville jeg få sagt han det sanningens ord, at vi to hørte sammen i kjærlig fryd og glad.
har fundet fløjten frem til nattens kogleri. I skoven omkring pandekagehuset, lysets engel på retræte lister sig forbi. Så nær, at vi kan mærke vingebruset. Elverpigerne har buret mosekonen ud. Hele natten mågen står og brygge. Pigerne er klædt i månesølv og togskrud, og mørket skjuler deres hulerygge. Den vejfarende drages bort fra stier ene gang. Han drikker vin af dugdråber og nektar natten lang. Og dansen går i timevis til flagermusesang. Skoven står så stædelig med måneblanke bryn. Lady Godiva er i byen. Skær sommernatten falder på og spiller trumfen ud. Lygterne bliver tændt på Mælkevejen. Rygtet løber lige så hurtigt som et stjerneskud. Ladyens nat er hendes egen. Frænderne fra Hvide Kors har fældet deres dom. Hun er en engel født med sorte vinger. Men jeg, som er turist her, ved kun hun ser ud som om hun er skåret i vor herres skaberfinger. De fattigste er de, som kun tager lue andres bed, som kender Bibelens bud, men ikke budskabet og ved. Den reneste er den, som giver sig selv i kærlighed. Nu falmer farisæernes forlorne kristensyn. Lady Godiva er i byen. I Grundtvigs Højborg er der pædagogisk sammenrend. Hyrderne får syede uniformer. De driver pænt med flokken uden at spørge sig hvorhen. Og ingen rokker ved hinandens normer. De onanerer støjende på ånd og intellekt, men kan kun se sig selv som mænd og kvinder. Der er rift om budet ved det bedste kønsobjekt, og det er altid lærerne, der vinder. Her er autoritet et seksuelt Columbus-æg, og kursets målsætning er kun et motto på en væg. I krogen sidder Grundtvig og flåtotter af sit skæg. Hans ansigt er forbitret, og hans øjne skyder lyn. Lady Godiva er i byen. Pusherens vægt kan veje 100 delegram. Han regner prisen ud i decimaler. Alt skal gå retfærdigt til, og ingen tror om ham, at han har aflagt alle idealer. I fristedet ved kronen, der holder Erik Skalø til. Han skænker ud af Steppeulds visioner. Med munden fuld af blomster driver han sit dobbeltspil og fylder os med digte og dæmoner. Verden taber klumperne på gulvet uafbrudt. Vi læner os tilbage i en sky af venlig sprut. Men Skalø hælder flormelis og flugten snarere sut.
Han lærer som Ole Lukøj og snurrer paraply. Lady Godiva er i byen. Dryaden er prinsesse, men har aftalt rendezvous med skovnissen et sted på Elskovstien. Jungletelegrafen dirrer, alle er jaloux og føjer små pointer til intrigen. Skær sommershowet kører, alle kattene er grå, men pludselig holder Pan op med at spille. Han spidser ørerne og lægger hovedet på skrå. Et lille øjeblik står tiden stille. Troldmændenes lærling med sin drømmeviolin. Han bløder som et barn, for han har fundet melodien. Hans skovbunds brygger ingen duft, er sjælemedicin. Fuldmånen er blodrød, et magisk midnatssyn. Lady Godiva, Lady Godiva, Lady Godiva er i byen.